They get me. The Commodore. Vil du have på de klasse ikke arme op i vejret? Det er fordi de ikke er barberet så under dem. Det samme du vil ikke være med. Sejle rundt i satellitter, ud af vind i stjernevejt med land. Mamma mia, oh, oh, mamma mia. Oh, mamma mia, cha, cha, mamma mia, oh, oh, mamma mia. Mamma mia, oh, oh, mamma mia. Oh, mamma mia, cha, cha, mamma mia, oh, oh, mamma mia. Det var venligt af jer.